Et digt med undertitlen Der ikke er noget digt, men et frydeskrig ud over tagene af Nis Petersen. Jeg har købt en stegepande, og på lørdag skal vi giftes. Jeg vil hyle hele natten. Gamle tage, der skal skriftes. Gamle spille, der skal larmes. Indtil gamle Madame Jansen henrygs klør et kors for særken, mens hun plystrer. Gud forbarmes. Jeg skal giftes. Har I hørt det? Giftes, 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 giftes. Har I hørt det? Over tage skal det piftes, piftes, piftes. Jeg er gal og født med bjæller. Jeg har ædt et par vulkaner. Jeg har knælet mellem gamle mugne flasker i en kælder. Well, I griner, kære venner. Han har drukket, drukket, drukket. Det er løgn, I dromedarer. Jeg har bukket, bukket, bukket mig i andagt, hvor der viftes med en livets ånd på flasker. Jeg har købt en stegepande, og på lørdag skal vi giftes.